den er låst. Der var sgu åbent før. Nu er den sgu da låst. Du har sikkert låst. Hej. Eller hvad prøve? Hey! Du rører ikke den dør. Hvorfor ikke det? Så er der bare en eller anden alarm i gang eller sådan noget, mand. Nu går jeg røven, mand. Jeg har ikke tid til det her. Hvad mener du, at du ikke har tid? Jeg skal på arbejde. Jeg og Toto skal i skole, det er vigtigere. Det er vigtigt, at jeg kommer på arbejde. Ja, det er det da. Ej, hvorfor skal du altid tænke på dig selv først? Det gør jeg da overhovedet heller ikke. Men det er jo løgn. Hvis jeg lyver, så... Og hvad med mit arbejde? Det er måske ikke vigtigt. Hvis jeg lyver, så lad den måge deroppe skide på mig. Se nu der! Ej, forbandet måge, altså. Se, du kan jo kun tænke på dig selv. Jeg giver ham der masser af opmærksomhed. Ej, se nu der! Nu kommer han for sent igen. Og det er takket være dig. Jeg ved det. Hej, Toto! Hej, hvor har vi glædet os til at se dig! Nej, hvad tegner du, Toto? Det er en løgskraldemaskine. Ja! Ja, der er sådan en plade her, ikke? Så putter man løget ned her, ikke? Og så her, der går der bare sådan en automatisk kniv, som rammer løget i toppen, så skal det bare skræde helt automatisk. Ja, du har virkelig en sjov fantasi, Toto, men nu har vi morgensamling. Hvad skal vi synge? Ja, Toto. Det kan også bruges til æbler. Ja, men nu skal vi synge, så kan du altid tegne din bananskraldemaskine senere, ikke? Hvad skal vi synge? Ja, Toto. Det er altså en løgskraldemaskine. Godmorgen sol, godmorgen sol, som titter ned på Belly, så... Nej, jeg skal sætte mærket på dolken igen og have fat i limen. Og ved du hvad? Bagefter så er der ikke nogen, der lægger mærke til noget som helst. Du har da ikke gået i sygestuen. Det ved jeg godt. Jeg skal bare lige have fat i limen, så... Din mor bliver tosset, når hun opdager det. Nå, men det gør hun så ikke, vel? Hvor er limen? Den er der. Lige ved siden af kagen. Tager du så ikke en kage med til mig? Vi skal have fat i limen, og så er det ud. Nej, Rolf, du må ikke tække, altså. Mor har sagt, at du må få flere. Hvordan vil du komme ind derop? En kravle, tror jeg. Tør du det? Hvordan skal jeg ellers komme derop, Rolf? Så kravl! Ja. Og Henrik greb fat, satte af og opgik det. Hvordan går det? Prøv lige at sige, Rolf. Prøv lige at se. Se det. Det er slet ikke småfarligt. Øj. Hvad er det? Nej, det er knækket! Sikkert noget rod. Måske er der noget, der kan spise. Nej, Rolf. Gå med. Er det ikke meget farligt at hænge sådan der? Hjælp mig lige, Rolf. Giv mig en hånd. Det kan jeg ikke. Det er så ikke punktet, dumme hund. Nej, ja. Eller du skal stille dig der. Her, sådan her. Så prøv
prøver jeg lige at se, om jeg kan komme til at træde på det efter. Nej! Vi får da ikke lige noget. Tror du ikke, din mor hun finder ud af det her? De trækker godt nok op til bæltet. Det skulle jeg aldrig have gjort. Der er nogen, der ikke bliver glade. Min fremtid tegner ufattelig sort. Nej! Nej. Hvad nu? Jeg havde engang en bror. Tom var bare verdens bedste storebror. Selvom han gik i 9. klasse, og jeg kun gik i 5., så syntes han hverken jeg var lille eller irriterende. Tom kunne godt lide at være sammen med mig, og jeg kunne godt lide at være sammen med Tom. Ip, tager du den widescreen? Når vi var alene hjemme, så plejede vi at se Frankenstein i kælderen. Det er sådan en sort-hvid uhyggelig film om en videnskabsmand, der syr et monster sammen med gamle lig, han finder i grave. Det er totalt cool. Vi har fået det med vores morbror Siv, og det kan det udenad. Okay. I dag så er du Frankenstein, og så er jeg monsteret. Ja, monster har jo ingen replikker. Nej, netop. Jeg er ikke helt så god til at huske replikker som dig. Jeg er bedre til at være sådan en dum og monsteragtig. Okay. Så er der også Dr. Waltman. Ja. Dr. Waltman! Jeg lærte meget af dem på universitetet om den violette stråle og den ultraviolette stråle, som du sagde var den højeste i spektrummet. Du tog fejl. Her, med den maskine er noget videre i det. Jeg har fundet strålen, der skabte liv til verden. Og dit bevis. I aften vil du få dit bevis. Først eksperimenterede jeg kun med døde dyr, og så et menneskehjerte, jeg fik til at slå i 3 uger. Men nu vil jeg vende strålen mod kroppen her og fylde den med liv. Og tror du virkelig, at du kan bringe liv til de døde? Den krop er ikke død. Den har aldrig levet. Jeg skabte den. Jeg skabte den med mine egne hænder af kroppe. Jeg fandt i grave, i galgerne, alle vegne. Test batterierne. Den maskine er bare så sej. Den lever. Den lever. Den bevæger sig. Den lever. Den lever i Guds navn. Nu ved jeg, hvordan det er at være Gud. Sådan. Det er 0 til dig. Du skulle altid være den mest brainy af os to. Men nu vågner Monster. Og Monster har fået indsyet i hjernen af en total psykopat-morder. Monsteret falder om! Røgen ligger på sig. Tænk, hvis man kunne vække de døde til live. Det kunne være sejt. Tror du stødet fra lyn kan gøre det? Måske. Altså, hvis man sætter strøm til et frøben, så bevæger det sig. Det er noget med nerverne. Ja. I USA, der er der en hel masse rige mennesker, der har ladet deres liv fryse ned, fordi de håber, der engang er nogen, der opfinder noget, så de kan blive genoplivet. Det bliver helt sikkert dig, du er så klog. Jeg vil hellere være god til fodbold, ligesom dig, det der sejrer. Jeg synes da, det er meget mere cool, det du kan. Så er du nok den eneste. Ej, der er ikke lige inde i mit øre. Er det ikke blevet forbudt, de der? Hey, jeg kunne bare bruge lidt hjælp her. Desværre, Kirsten. Min målmandshånd, den er forstuet. Ja, du har vel ikke forstuet begge hænder? Nej, men vi har en meget vigtig kamp på loftet. Jeg er nødt til at holde hånden i ro. Far. Jeg tror, jeg vil være klar til at komme tilbage på dit hold. Hey, nu. Kampen, den skal lige til at holde gang. Når du ikke lige sidder og hjælper din mor med den der. Der er han, Flemming! Juhu! Top!
Tommy står herovre! Ej, han er altså en flot fyr. Rødt, det klæder ham virkelig godt. Så må vi begynde at drenge ud! Ja, gå Tom! Gå Tom! Han er også pæne ben. Jeg kan godt forstå, hvis pigerne der vil vinde med ham. Ja, sådan der! Ja! Det er altså dejligt at se ham ud af uge for en gang skyld. Det er altså godt til ham med de rum. Du kan da snart til at blive klippet lidt. Må jeg godt blive klippet sådan der som Tom? Jeg er altså ikke så sikker på, at det er godt til din hoved. Jeg kan nu ikke! Sådan, Tom! Nej, er det ikke lidt voldsomt i dag? Jo, fodbold, det er sgu ikke for tøs, drenge, du. Nej, rigtige mænd spiller fodbold, det er klart. Jo, det er nemlig rigtigt. Ej, men man må da ikke skubbe, vel? Så siger man lige Tom Poulsen. Drible ned mod målet. Og han skyder. Ja! Ja, der er mål! Så står man lige min søn. Score inden for det første minut. Hundelig hundu! Så kunne du fandme lære noget, var ikke? Det andet hold er ikke tegneseriehold. Tegneseriehold. Nå, forrest i bussen var alle vennerne. Der var mig, the enemy. Der var Josh Walker. Hey, hvad så? Der var Billy Pedersen. Take us! Der var Perker Frankie. Og der var Freddy Slotdale. Nogen, der har nok til taget. Der var Dræberpil, som engang kom sammen med Sandyborg. Jeg har ordnet det for dig. Og der var Nicky. Nicky, der er egen af. Lurer du på pisse? Og så var der Mads. Nej, jeg var der ikke. Jo, det var. Det er 7. dag. Hold nu kæft, du var der. Og der var Jimmy altid 3 gange, fordi han altid sagde alting 3 gange. Efter på lokummet skide lort. Og bag os i bussen sidder helt for sig selv. Som sædvanligt. Rainbows. Og den sindssyge... Og vi ravnende! Hvad sagde du? Op i røven. Endelig. Senere, du er alle sammen for en vej til kontor.